Hej alle sammen og velkommen tilbage til den her video. I dag spiller vi med en fan, som jeg så har med. Og så spiller vi så The Maze, og han sagde så, at det ville være et hyggeligt spil. Og så sagde han så, at vi skulle tage vores lys, så det ville blive endnu hyggeligere. Så nu så lad os prøve at hoppe ind i det. Så trykker vi play, og så går vi herind. Wow. Okay. Hej. Jeg glemte. Okay, 3, 2, 1, action. Hej, jeg er glad for at spille sammen med Elias Mørk i dag. Fordi han er min yndlings-youtuber. Godt, godt, godt. Det er fint. Ja. Okay. Lad os bare lade som om, at det ikke engang er sket. Okay, så... Okay, lad os gå nu. Go. Okay. 360! Og hvor går vi hen? Jeg er flået ned i mæsen. Hvad handler det her spil om overhovedet? Mig? Er der monster hernede? Hvad handler det om? Ja! Hvad sker der? Det handler om, der er monstre, og du skal prøve at slippe væk fra dem. Død. Jeg tog den lille! Oh. Rip. Han spurgte det foran mig! Hvad er det for, der er et eller andet, der tramper. Elias. Hvad? Hvorfor du ved ikke, hvad det her spil handler om. Hvad handler det om? Okay, det handler om, du skal prøve at slippe væk fra monstre. Ja. Og de monstre kan være meget farlige. Jeg får noget batteri. Ja. Jeg er bange! Hvor er det hul? Det ved jeg ikke, at give væk for den. Hvad sker der, hvis man hører de der som tramper? Hvad er det? Åh, det er en stor! Stor hvad? Den store af dem, monstrene! Jeg har fundet et hul. Jeg skulle lige bruge min batteri. Jeg har fundet mange! Tag det billede af dem. Hvad har man et hul? Der er et eller andet rødt, jeg kan se et eller andet rødt, hvad er det? Det er ham! Hvad er det? Hvad skal det er monsteret! Hvad skal den med Jeg tror lige, han tog fat i en. Tog fat i mig?! Gjorde han? Ja, han tog mig! Ved du hvad, nu skal jeg hen og slå ham, så. Det kan du ikke! Det gør jeg! Nå, men held og lykke! Væk. Held og lykke! Er du død? Du er død! Jeg sagde det jo! Det her spil er ikke for mig. Det er ikke for pattebørn. Oh my god! En regel for jer derude. Ikke spil jeres spil, jo mindre I vil gerne prøve noget, I skal være bange for. Okay, kom nu, skal have ned igen. Elias, jeg har allerede lys på, du behøver ikke at have dit tændt. Nu tager bare billedet her. Det er dumt! Hvor er du? Hvor er du? Elias? Ah, vi spawner ikke det samme sted. Find et hul. Jeg får et kæmpe monster. Hvor er du? Jeg har ikke set det eneste hul i det her i spil. Jeg får et hul. Ved du, hvordan man croucher? Ja, control. Ja, hvordan vidste du det så nemt? Det ved jeg ikke. Jeg har set det på YouTube.
aldrig se, når du selv er en YouTuber, så vil du ikke se på andre spil. Nej, det er derfor, vi spiller den her i dag. Ja, så er du snydt, fordi jeg ved slet ikke, hvordan man croucher. Jamen, hvor er det du henne? Jeg er henne. Jeg løber bare rundt. Du løb lige forbi mig. Prøv at løbe hen til mig, der hvor jeg var. Hvor? Så kan du se lille monster. Jeg ved jo ikke, hvor du er henne. Jamen, du sagde, at jeg lige løb forbi dig. Nej, det var den anden. I skal være lucky for, at I ikke spiller det her spil. Hvis I vil. Du er færdig. Jeg var lige tæt på at bruge om det, ham der. Ham der fyr. Den store fyr. Den store en. Der er to. Er der to store? Nej, der er en lille og en store. Den lille. Jeg får et lille hul. Du løber lige forbi mig. Monster er lige derovre. Du går bare ind i hullet. Og den er lige her. Ja, den er lige der. Til dig. Hvor er du henne? Jeg er bange. God tip. Aldrig spil det her, hvis I er bange for noget. Eller hvis I får nemt nightmare, så ikke se den her. God tip for mig og Elias. Jeg har fundet nogle mennesker. God tip for mig og Elias. Jeg har fundet en masse huller. Jeg ved ikke, hvordan jeg croucher ind i dem. Nu følger jeg bare efter dem her. Jeg døde! Af hvem? Af store, og jeg døde også af den lille. De angreb mig på samme tid. Hvad er det? Jeg har fundet et andet slags æg. Hvad er det? Det er en, der kan tilkalde monster. Som der kan dræbe dig. Er du tæt på mig? Nej! Den er sådan en lille fis. Den går bare efter den. Hvor er jeg? En lille monster, så jeg kan ikke gå tæt på den. Okay, så er det den bitte. Bitte hvad? Den bitte af monstrene. Du har fundet. Og den er creepy. Tag den. Var den hvid i hovedet? Og så er der hvid? Ja. Så er den. Hvis du, det er godt, du løb væk fra den. Fordi den kunne have dræbt dig. Det var godt, jeg gik væk fra den, så. Ja, den kunne dræbe dig. Den dræber dig, uanset hvad. Jeg prøver lige at komme til den. Der døde du. Hello, Jeffrey. Ej, en lille!
Åh, oh godt, det her er jo sindssygt. Hvad er den lille? Nej, det er den store. Den kommer hele tiden ud af det blå. Han er lige derude. Få noget mere batteri. Jeg har et batteri. Hvor er du? Jeg har ikke set dig! Okay, jeg ved ikke. Jeg prøver at lede efter dig. Jeg prøver også at lede efter dig. Jeg er inde i et... Jeg er sammen med en gul mand! Jeg er sammen med en gul mand! Inde i et hul? Hvad er dig, du? Jeg nåede også. Jeg nåede det der hul. Hvad for et hul? Det ved ikke, det der i midten straks, er det noget. Men altså, tak for at se den her video her. Jeg altså, det er ved på min sengetid, så jeg tænker ikke lige, at jeg skal spille mere af det her. Men hvis du kunne lide videoen, like, subscribe. Vi er lige med sin subscriber. Oh. Men husk altid, have en god dag. Og vi ses i næste video. Næste video. Hej.